Og velkommen til den her video, som i dag bliver en video, som der er betalt og sponsoreret af hjemmesiden Shein. Men i hvert fald så bliver det sådan en try-on haul, fordi jeg har modtaget 6 lækre ting. Oh my god, jeg har fået min nattøj med herinde. Ups. 6 mega lækre ting, produkter, tøj, ting fra hjemmesiden Shein, som er et svensk mærke. Ja, og jeg vil egentlig bare vise jer, hvad det er for nogle lækre ting, jeg har modtaget, og lad os egentlig bare komme i gang. Forresten så har jeg fået nyt lys. Jeg ved ikke om I kan se det. Jeg har fået nyt lys, og jeg har lige modtaget det. Det er ikke softboxes. Det er sådan en lille ting, jeg sætter oven på kameraet. For jeg tænkte, det er lidt smart, når jeg er her, hvis jeg vil have det med hjem igen. Men jeg kan faktisk meget godt lide lyset, så jeg håber, at I kan lide det. Og så er det sådan her, det kommer til at se ud resten af året. Okay, så hvis vi starter med kategorien jakker, fordi det kan jeg faktisk lade til en hel kategori. Fordi jeg elsker, elsker, elsker jakker, så jeg har bestilt... Cat, stop! Med det der. Så jeg har bestilt 3 jakker. Så ja, lad os bare komme i gang med jakkerne. Den første jakke, den ser sådan her ud, og den er mega, mega fed, hvis I spørger mig. Det er en hvid læderjakke, og så er det mega lækker kvalitet, jeg kan lige prøve at åbne. Sådan her ser den ud. Mega, mega lækker. Jeg har ikke fået taget det her papir ned af endnu, fordi jeg har ikke fået det i brug endnu. Jeg tænkte, jeg ville vise det til jer først. Så den ser sådan her ud. Min er i en størrelse small. Min søster har bestilt extra small, den. Hun siger, at den passer også, og lige sådan lige store. Så ja, men i hvert fald, den her mega, mega lækker sølvlinlås til lige mig. Så har den, så man kan lukke herop. I kan se den på klippene, det er lidt let at vise den der. Næste ting er faktisk den samme ting, bare en anden farve, og det er en farve, som der... Jeg faktisk ikke havde troet, at man nogensinde skulle se mig i. Men det er en rød læderjakke. Og jeg synes, den er så fed, fordi at hvis I kender mig, så elsker jeg farverne sort og hvid og grå, og det er rimelig kedeligt, men... Fordi at jeg har så meget af de farver, så kan jeg altid lige finde mit outfit op med en eller anden farve. Og jeg tænkte, rød, det kunne faktisk se mega, mega fedt ud. Jeg elsker røde læderjakker, så derfor valgte jeg at prøve den her. Og så må jeg se, om jeg får den brugt. Men i hvert fald, det er min skoles farver, altså min high school farver, kickapus farver. Så jeg kan få til football games, hvilket kunne være mega, mega fedt. Fordi at det ligesom har skolens farver, som man har på. Det er sådan noget school spirit noget. Og det er også en størrelse small, og jeg synes bare, den er mega, mega fed, og jeg kan vente til ligesom at prøve den på til et eller andet outfit. Og noget andet, de også har, jeg har ikke så meget, det er, at de er sådan puffy her, og de er sådan lidt tykkere her, hvilket jeg virkelig godt kan lide. Sådan er min andre, eller min anden leder, jeg går også fra Zara, hvilket jeg virkelig godt kan lide, så den ikke bare sådan, jeg ved ikke, så den ikke bare sådan en tynd, flad lederjakke, det er jeg ikke så into. Sidste jakke, det er en bomberjacket, og det er denne her Army, er det ikke en Army, sådan en meget lys Army bomberjacket, som jeg virkelig godt kan lide, jeg elsker farven, den har også sølvlinlås, fik jeg i mig. Og så elsker jeg faktisk også bare bomberjacket hele tiden, så bomberjacket og den her farve, det er perfekt. Og den kommer jeg til at bruge vildt meget her til efteråret, fordi at det er, jeg synes, det er meget sådan en god efterårsfarve. Plus at det også snart begynder at blive koldt her i Wisconsin, hvor jeg bor. Eller snart og snart. Det er sådan meget... Lige nu der er vi oversvømmet for eksempel. Det er derfor, jeg har ikke skole i dag, fordi vi er oversvømmet. Og i næste uge, der kommer det... nej, ikke næste uge, det regner hele næste uge igen. Så kan det være ugen efter det, så der... 28 grader, og ugen efter det, så er der sne. Det er sådan vejrskift, det her. Nu begynder så at blive koldt, og derfor bliver den her perfekt, fordi den er ikke sådan... Eller det er en god sådan overgang, tak, fordi den er ikke sådan... Den er ikke lige så tyk som en anden bomberjacket, men den er heller ikke for tynd, hvis jeg forstår. Så den er bare perfekt, og den glæder mig mega meget til at bruge af elsker farven. Okay, det var alle jakkerne. Så videre til næste ting, som er en striktrøje. Igen, fordi det bliver mega koldt, når det bliver koldt her. Og den ser sådan her ud. Her. Den har sådan en high neck, som kommer til at gå herop, hvilket jeg virkelig godt kan lide her til vinter. Og så er det bare en hvid striktrøje. Det eneste jeg dog ikke vidste, at jeg ikke sådan mega godt kan lide, det er, at der er sådan forskellige farvede prikker i. Men ja, der er sådan virkelig alle mulige forskellige. Der er blå og gul og rød og grøn. Jeg tror det er det. Hvilket jeg ikke mega godt kan lide, men man lægger ikke så meget mærke til det. Eller man lægger ikke mærke til det som vilde farver. Jeg ved ikke, om I kan se det. Ellers kan jeg virkelig godt lide den. Og så går den ind hernede, sådan en lille smule, og så går den også ind i ærmerne, så ja. I hvert fald mega, mega lækker kvalitet, og den har jeg bestilt i en størrelse, hvis bestilte jeg den i. Det kan jeg faktisk ikke huske, at det står her ikke. Jeg tror jeg bestilte en størrelse small, det kan jeg kun forestille mig. Så ja, en størrelse small og mega, mega lækker til vinter. Næste ting er en t-shirt, og det er denne her t-shirt. Det er bare den her t-shirt med sådan nogle huller i, og så er der sådan nogle, sikkerhedsnødige, det ved jeg ikke så godt, om jeg kan lide, men dem kan jeg altid sætte ud til sted. Jeg kan virkelig godt lide hullerne i hvert fald, og jeg synes, det er mega, mega fedt ud. Og den er også bare lige mig, jeg elsker sådan trøje med huller i. Jeg har sådan en, den er faktisk også mange, der har spurgt ind til. Jeg skal bare også nok linke alle tingene ned i beskrivelsesboksen, så I kan finde sådan direkte links, hvis der er noget af det, I er interesseret i. Sidste ting allerede, faktisk, det er
den samme t-shirt, bare i hvid. Og den ser sådan her ud. Bortset fra, det er helt den samme, der er ikke de der... De hedder ikke det samme derinde, jeg troede, det var den samme slags model, ikke? Den har ikke sikkert sådan noget lige, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Og nu synes jeg også bare mega fed, jeg tænkte, det kunne være fedt at have en hvid og en sort. Kommer til at bruge den rigtig meget, inden det bliver for koldt, så yes. Men i hvert fald, så var det alt for den her mini sådan try-on haul med de her mega lækre ting fra Chiquelles hjemmeside. Og som sagt, så linker Chiquelles hjemmeside nede i beskrivelsesboksen og direkte links til alle de her ting, så I kan gå ind og købe dem, hvis I skulle være interesseret. Og i hvert fald så håber jeg rigtig meget, at I kan lide den video, og så ses vi bare i min næste video. Hej!